Hej, nu vil jeg snakke om 3 ting, jeg hader allermest i hele verden. Nummer 3 er københavner. Altså det er også dem, jeg kender. Det var fordi, de er så selviske, synes jeg. På grund af, altså TV2, så, altså dengang den orkan i oktober, den ramte Danmark, der sagde de, der ramte hele Danmark. Nej, den ramte sgu syd. Jeg ved ikke hvorfor. De sagde, at det ramte hele Danmark, fordi det var kun København. Nej, det gør det ikke. Den er sgu også Midtjylland. Kan jeg lige så godt sige, men ting. Altså, vi er en småsbefolkning, og vi... Så jeg tror faktisk, vi er langt flere befolkninger, end I har i Sjælland, men så prøv lige at tænke. Selvfølgelig, der er det der. Okay, men og nummer 2 er lektier. På grund af de så mange ting, man skal lave hver dag, og jeg overgår det bare. Det er simpelthen så belastende, jeg er sådan gider det længere. Okay, jeg kan det faktisk ikke længere. Det mener for eksempel, jeg snart skal til at lave den. Men det går over, ja. Og så den sidste ting, jeg havde allermest. En grøntsag, der starter med B. Og det er broccoli. Og fordi jeg havde broccoli så meget. Men jeg synes, det smager så godt. En gang, hvor jeg var sammen i klassen, nogen på en anden skole, der gik samme årrække som mig, der skulle jeg lige smage broccoli. Så sammen med 2 af mine andre venner. Sammen med 3 af mine andre venner. Jeg kunne ikke lide den. Og 2 andre ikke med, men den stod vi der. What the fuck? Kan du lide den? Og så smed vi over til en bil. Det var ret sjovt. Men det var godt, at hun ikke spiste den. Det er klamt. Men det var det, jeg snakkede i dag. Jeg har taget video til video, og tænker over på skolen, at jeg lavede sådan en video. Så. Vi ses en eller anden gang. Jeg husker også at se min egen video og alt det der. Og så også lige sige, så skriv i kommentarerne alt muligt pisse. Nå, hej. Hej.